Nå, hvad var det så lige, vi så nu? Starten. På hvad? På Herredame 12. Herredame 12, okay. Ja. Hvem stak afsted, så du det? Ja, det gjorde Nicoline og Axel. Ja, Axel. Ej, er de gode? Ja, og også nogle andre. Også nogle andre? Det så jeg ikke lige, hvem var, hvilken klasse det var. Er det slut herfra? Nej. Amanda, springkop. Nå, ja, hej. Ja, goddag. Hvad hedder I så? Ja, jeg hedder Astrid. Ja, Katrine. Ja, og vi skal løbe let. Vi skal løbe let? Stafet i hvert fald. Let stafet. Let stafet. Og hvem løber først på jeres hold? Det gør Axel. Men man kan ikke se ham. Nå, man kan ikke se ham. Han er løbet. Godt så. Jeg skal løbe anden tur, og hun skal løbe tredje tur. Det bliver sejt. Hej, min skam. Hej. Hey, Andy! It's Matt Saldin and Marcus Hugo running out there. Those were the two first guys. We mentioned the first two guys. After those first 16, then you have to take them at least 10-11 more minutes. Let's see before we get them over here. Now we have them the second leg of first day. Kom så, Amanda! Godt, Lasse! Hvem løber han sammen med? Sådan, det er flot! Disqualified. No, Slava. Read the map. Godt så, Emil! Godt så, Emil! Det ser godt ud! Rasmus! Løber du op! De er lige oppe! Minut! Nej, Babi! Mand, Håkan! Kom igen, Håkan! 45 bakom tredjeplatsen! Håll i här nu på slutet! Kom igen! Gerda, få en hilsen! Katrine. Hvad så, Katrine? Godt, Katrine. Emilie ligger 8 og 9. Det er der i hvert fald styr på. 8 og 9. Så er det rigtigt. Du er god. Hey! Sista svingen har du gått så gott som jämnt. Første gang har jeg svinget så meget med Johan.
træer, ikke? Jeg kan selvfølgelig ikke ramme det. Foran. Så helt lille bitte. Vi venter altså på Signe Klimting i dameklassen, og i herreklassen der venter vi på at få de rigtige ret. Henrik! Og der! Ser hurtigt ud! Hold med sammen! 23 behind at the first radio, we were only 12 seconds behind, and and Selena Stalla, and then we have Sparta Stella with Matthew Semak also announced the last control to hand over to tenor. Det er godt. Du er sej. It's with us again live from the forest. Sådan, Astrid! Nu skal du blive her, Gunnar. Så læg med dig og træde nu nærmere her, og så det sidste er til dig her. Sådan, så læg med dig. Træde nærmere, så kom her. Så slutter vi her i Springkop i Tisvildehøj.